Ulla Terkelsen, TV2 Danmark. Vi står her med Sebastian Jørgensen og Anders Pihl i Danmark. Sebastian, hvad er det, du har... Nej! Det er et interview, det her. Sebastian, hvad er det, du har tænkt at gøre? Men altså, jeg synes, jeg ser godt ud i dag. Jeg er klar til at hoppe, ikke også? Sebastian, det var ikke det, jeg spurgte om. Hvad vil du gøre i dag? Nå, jeg bare hoppe. Ja. Undskyld, må jeg være med i det her? Ja, men så skal du også sige noget ordentligt. Jamen, det er fordi, at jeg startede jo min karriere nede i Fakta. Nej, det er ikke det, vi hører. Hvad vil du gøre i dag? Nå, og i dag? Ja. Men i dag, der vil jeg jo... jeg vil udfordre mig. Det er dumme svin. Hvad fanden? Kraftedeme også, med at give det pis mere, mand! Hvad skal I være der? Hold satan! Hallo? Vivi! Hold satan, Vivi! Jeg har dig! Jeg har mig! Vi trækker lidt til side. Vi står her med Jacob Reitz. Reitz, hvad vil du sige til dagens omgivelser? Vi er meget chokeret her jo. Odin går jo pludselig efter en kamp jo. Kom. Vi bliver nødt til at trække til side her. Reporter her bliver nødt til at trække til side. Og vi bliver nødt til at Vi trækker lidt til side. Der er meget voldelige tilskuere her. Vi bliver nødt til at trække til side her. Vi stiller op! Vi stiller op! Jeg bliver overfaldet. Vi stiller op! Ja. Vi stiller om her til studiet, mand. Og vi stiller tilbage her. Mor. Luna Kastrup her fra Essex. Cristiano Ronaldo med i billedet her. Hold nu kæft. Så står der russe der billede. Jo. Ulla Terkelsen, TV2, Sankt Jørgens Park.